om eksponentiel funktion, og de to ligningssætninger om, hvor vi skal bruge til y1 minus b gange a x1 og y2 minus b gange a x2. Og så dividerer vi den nederste med den øverste, så det kommer til at hedde y2 lige med bx b gange ax 2 dividerer med y1 lige med b gange ax1. Så står der b begge steder, så den kan vi fjerne, så den hedder y2 lige med ax2 divideret med y1 lige med ax1. Så har vi a begge steder, så vi kan sige y2 divideret med y1 lige med ax2 minus x1. Så hedder det a lige med x2 minus x1, og så kvadratroden af y2 divideret med y1. Og det kan man finde af. Og med b, så skal vi, den hedder y1 minus b gange ax1. Så isolerer vi b, så vi siger b lige med y1 divideret med ax1, og det bliver b.